es weiß. Der Rhein merkt, es weiß. Man merkt. I vores iver på at vente, ser vi faktisk bukken. Tror vi. Det er spændende at se en jægers jagt af ansigtsudtryk, når man kommer over til sit dyr. Sådan. Stacked. Oh, en rigtig, rigtig fin fugl. For vi har lidt tendens til at få nogen til på en bukke, vi ser heroppe. Ah, han er fin, han er rigtig fin. Det var en rigtig fin bukke. Det er en rigtig flot bukkeskyder.